I ved, så er jeg Skøjsbo. Og udover at jeg brygger øl, så har jeg en fortid som politimand, som jeg også ved mange af jer. Og jeg har hørt, at de her, mine kære tidligere kollegaer, de har haft et udfordring nede ved grænsen. Så jeg er faktisk på jagt efter en grænseløber. Jeg har hørt, at der skulle løbe en rundt hernede på Midtfyn i stedet. Så jeg har sådan set kørt på jagt for at se, om jeg kunne finde en midtfynsk grænseløber. Og jeg har hørt, at der skulle være en herinde bagved. Så jeg vil prøve at køre ind. Der er nogle industrilokaler herinde, så vil jeg prøve at køre ind og se, om jeg kan finde ud af, hvad det eventuelt kunne være. Satans politi! Stop! Grænseløber! Stop, grænseløber! Vi har svinet lidt, skal vi se. Ja, vi læser lidt, men det skal jo være sort. Du brygger for grænseløberen, eller du brygger jo for Eddie, kan man sige. Ja. Og fordi nu er han stået af, fordi jeg gerne vil lave det oplæse, og fordi vi også har rigtig godt samarbejde på Fyn, så har vi valgt i dag at lave det sammen. Yes. Nu ved jeg godt, hvad det er, men jeg synes, vi skulle måske fortælle dem, der sidder og følger med, hvad det er, vi har brygget i dag. Ja. Jamen, grænseløberen skal jo være sort. Det skal den. Rigtig sort. Så vi snakker lidt om, at der skulle et godt skud humle i. Ja. Så man også lige får lidt kant. Det er der på grænseløberen. Det er det. Ja. Og uden vi skal nævne, hvad det er, for det synes jeg skal være en hemmelighed, som vi skal præsentere, når vi kommer til København. Men det er sort. Sort? Der er noget alkohol i. Ja, eller humle. Og en helt lille humle. Ja. Og så er det, der er lidt amerikaner over det, kan man sige. Ja, det er der over grænseløberen. Det er der over det. Ja. Så Bo og jeg vil egentlig bare sige, at vi har brugt noget fedt øl, og vi glæder os egentlig til at kigge på det og præsentere det. Ja. Vi er begge to finde i København. Det er vi. Og kigge forbi os, enten hos Midtfyns eller hos Kongsberg. Ja. Vi øl er begge steder.